Strandskoven, det er primært bøge og egetræer, vi kan se herinde. Der er også et par enkelte fyrretræer. Rygkamp, så er der en god sandsynlighed for, at det er en stor vandsalamander. Han laver man ost til Rusland. Man skal passe på med at forveksle den med lille vandsalamander. Men det er det, man leder efter. Det er forsamlingshus. Nu hvor vi er i yngleperioden, og så bevæger vi os ned mod vandhul. Men det er nu sådan en gang, de gør. Men det, der kan være udfordringen for os lige i øjeblikket, det er, at den her fantastiske danske sommerplads,